Goddag, mit navn er Frederik Nielsen, her fra Højgaard Hestklinik i Aarhus. Temaet for denne video, det er handelsundersøgelse, sådan så I har en idé om, hvordan foregår selve seancen. Det er jo en seance, der i forvejen ofte er tilknyttet en del nerver, både for køber og sælger. Når vi starter selve undersøgelsen, så vil vi starte med som her, introducere os over for hinanden, køber og sælger over for dyrlæge. Så vil vi gå videre herover, så vil vi bare lige skulle starte med at få udfyldt nogle papirer, nogle informationer, på både hest, køber og sælger. Det kan så enten være i form af den elektroniske format, som vi bruger en del nu om dagen, som er den nyere test, eller det kan stadig foregå også nogle gange på den skrevne form, den gamle test, som vi kender. Dem vil vi komme lidt mere ind på senere, men nu vil næste skridt være, at vi går ud i stallen og går i gang med den kliniske undersøgelse. Første del af selve den kliniske handelsundersøgelse består i undersøgelsen i stilstand. Der vil vi ofte stå her i stallen med hesten, hvor vi så vil gå hesten igennem overlinjen, kig for bevægelighed, eventuel ømhed. Gå benene igennem, hvor man vil mærke for eventuelle hævelser eller afvigelser. Kig på benstillingen. Vi vil gå hovedet igennem, hvor man vil lave en undersøgelse af øjnene i mørke. Man vil kunne kigge på fortænderne. Selve undersøgelsen af kindtænderne vil vi ofte lave senere, da det kræver, at den får en mundspær i, hvilket kan i nogle tilfælde kræve noget bedøvelse eller beroligende medicin. Og derudover så lytter vi selvfølgelig på hjerte og lunger. Det er den første del, som sagt. Når den er overstået, så vil vi sammen med jer, køber og sælger, gå udenfor og lave den dynamiske undersøgelse, hvor vi ser hesten mønstret, konstaterer, om der skulle være halthed eller ej. Vi laver de meget frygtede bøjprøver, alle fire ben. Vi ser hesten longeret på hår og blødbund, inden vi så kan gå skridtet videre. En valgfri del af en handelsundersøgelse kunne være at få foretaget en rideprøve, det vil sige, hvor enten køber eller sælger fremviser hesten under rytter. Det kan enten være, hvis køber fra start af ønsker at få det udført, eller det kan være, hvis man under den øvrige kliniske undersøgelse har fundet nogle ting, som gør, at vi ønsker at se den under rytter. Det er noget, der bliver foretaget i stigende grad og kan være relevant, da en visse ting ikke viser sig uden rytter, men først viser sig i det, der kommer en rytter på. Så er den kliniske handelsundersøgelse ved at lagt mod enden. Ved næsten alle vores handelsundersøgelser udført af dyrlæger her fra Højgaard Hestklinik, så gælder det, at vi tager en blødprøve. Selvfølgelig med mindre, at køber og sælger ikke ønsker det. Men langt de fleste gange gør vi det, og det er vigtigt at understrege, at det ikke er et mistillidsvotum over for sælger, men det bare skal forstås som en sikkerhed for begge parter. Skulle der nu kort efter overtagelsen ske en forværring af adfærd, eller man ser noget halthed eller smerte, jamen så er det en mulighed for at tøge blødprøven op og sende ind til dopinganalyse. I langt de fleste tilfælde vil man så finde, at den selvfølgelig er negativ. Hvis nu den skulle være positiv for noget smertestillende, så er det klart, så må man forholde sig til det der. Når vi så har taget blodprøven, så kan vi herefter roligt give hesten noget beroligende medicin til eventuelle andre undersøgelser. Derunder kan blandt andet være at komme mundspæren i munden på den og få undersøgt tænderne grundigt. Og med det, så får vi derved afsluttet det, vi kalder den kliniske handelsundersøgelse. Så vil man udfylde en attest og snakke med køber og sælger om det. Mere om hele snakken her vil der følge i den næste video, så følg endelig med der.